Den er så flot gul. Hvad skal du lave, Albert? Jeg er nødt til at knække den her, fordi vi skal filme grejtest med en knækket spork. Vi har alle mulige andre sporks her, så skal vi have en knækket spork. Det er faktisk lidt pinligt, men den her den er også lidt knækket, fordi den har tabt den tak. Ej. Men jeg skal knække den her nu, og jeg har faktisk ikke lyst, for den er så flot, gul og fin. Ej, jeg kan ikke lide at knække ting. Ej, mit ansigt. Ej, den vil ikke knække. Kom så. Altså, hvad? Bare tryk på den. Knæk den anden vej. Hvorfor knækker den ikke? Knæk den anden vej, så nu knækker den. Ej, hvor sjovt. Prøv at se, den er blevet helt blød indeni. Det er jo sådan en elastik at knække over. Nu har vi en knækket spork. Ja. Skal vi tage den sammen med gaffa? Nej, så er det jo en fikset spork.